På en, på en kampdag, der står jeg normalvis op klokken ved 9-tiden. Gå ned og spise noget morgenmad, noget havregryn med noget frugt, gerne banan. Drikker en, en lille kop kaffe, og så drikker jeg vand igennem hele dagen. Og så har jeg oftest en matchmeal, hvor jeg igen kører noget pasta eller ris ned. Og så gerne lidt frugt tættere på kampen. Men ikke rigtig sådan nogle deciderede ritualer på kampdag. Jeg har bare, at jeg skal spise pasta dagen inden om aftenen. Og så også, selvfølgelig også til matchmeal. Så kan jeg meget godt lige snakke med min, i telefon med min far inden kamp og min kæreste. Jeg bliver bare i godt humør, når jeg snakker med dem. Specielt min far. Far er god til at motivere mig. Han beroliger mig lidt og snakker lidt om kampen og hvad for nogle modstandere jeg skal stå overfor. Jamen, det er klart, da jeg kom som 11-12-årig, så der var det selvfølgelig for at forfølge min drøm, men jeg har aldrig nogensinde troet, at det skulle gå så hurtigt. Dagen før ser jeg video med vores videomand, Rosé. Både på nogle individuelle spillere, men også som hold. Men ikke på kampdagen, der vil jeg heller have det mere stille og roligt. Og så fokuserer jeg på mit eget spil, og ikke så meget på, hvem jeg skal stå overfor. Og det startede med uge 17, hvor jeg fik Kasper Kulland som træner, som lærte mig en hel del. Hvor det blev lidt mere en professionel verden, vi gik ind til. Og så gik det videre også på U19 med Morten Carlsen. Han har også hjulpet mig en hel del for min udvikling. Jeg havde en tid på uge 17, hvor jeg ikke spillede så meget. Der var lidt snak om, hvad jeg skulle, og det ene og det andet. Og sådan. Og så gav jeg bare en ekstra skalle til træning. Og så lige så stille, så kæmpede jeg mig ind i truppen igen. Jamen, min rolle bliver vel at tage styring ned bagfra. Være med til at lede de andre. Føre bolden op. Og så er det ønske for os forsvarsspillere selvfølgelig at holde et clean sheet. Men jeg har de forventninger, at vi får løbet en masse meter, for nogle meter ind i benene, for at opbygge vores relationer igen. Det er stadig i preseason. Klubben generelt har betydet rigtig meget for mig. De har udviklet mig som spiller og som person. Så det er rigtig taknemmelig for. Kasper og resten af trænerteamet, de er ikke bange for at hive de unge op på første hold og vise, hvad de kan. Og det gjorde de også med mig. Det var rigtig stort og rigtig fedt at spille og træne med første hold. Det er noget, jeg har drømt om selvfølgelig. Jeg tror helt sikkert ikke, at jeg har spillet lige så mange kampe, hvis jeg spillede i en anden dansk klub eller udlandet, for den skyld. Om jeg er overtændt eller nede på jorden, det tror jeg er god til at finde den balance der. Og så går jeg bare ind på banen med et mindset om at vinde. Og vinde alle mine dueller. Nu er jeg en duelspiller, og nu er jeg også blevet rykket ned bag i, så der er en del dueller. Jeg hader at tabe en duel. Om det er en hovedstødsduel eller en bodycheck eller hvad det er, så jeg hader det bare. Det er en slags svaghed, synes jeg. Så derfor der giver mig bare 120% i alle dueller. Ja, så efter kampen så er der selvfølgelig spisning, og derefter er det bare hjemme.